Og velkommen til vores lille debat med her. På billedet der ser vi Jesper Nydam, som er børshandler og storaktionær i tiden fra 1920 til 1935 på Wall Street. På billederne her ser I vores næste deltager, som var regeringschefen Theodore Roosevelt og Herbert Hoover. I 2013 der ser han lidt anderledes ud, og han kommer også til at være med. Jeg hedder Mads Berner Brun, og jeg skal være vært på dette program. Samtidig med var jeg børshandler og børsanalytiker i tiden 1920 til 1935. Velkommen til. Og vi ligger lige på hårdt ud. Efter de mange år efter Første Verdenskrig, hvordan kunne det så gå så galt? Vi starter med et svar fra dig, Roosevelt. Yes. Men igennem 20'erne var økonomien jo gået så godt, at alle amerikanerne havde fået så mange penge, at de begyndte at investere i en masse aktier. Og så skiftede pengene jo så hurtigt hen, at de lige pludselig begyndte at holde op med at tro på, at de rent faktisk havde nogle penge. Så den 29. oktober 1929, altså den sorte tirsdag, blev der frasolgt 16 millioner aktier, og kurserne styrtdykkede. Og det er jo i sig selv lidt en frygtelig historie, men hvis vi lige går over til Jesper, den fallitte aktionær, kan du ikke lige prøve at fortælle din historie? Jo, altså det starter jo her i opgangstiderne, hvor vi får så mange penge, at vi lige pludselig bare skyder penge i aktier. Og de her aktier, de stiger og stiger og stiger af sådan nogle børsmælere, som hele tiden presser kurserne i vejret. Og det vil jo så sige, at kurserne på aktierne, de stiger voldsommere end virksomhedens reelle værdi. Og derfor så endte jeg så med at miste penge til sidst, fordi at den her sorte tirsdag, hvor der så blev frasolgt 16 millioner aktier, fordi man ikke får noget at vide af børsmælere. Og den føler jeg vel i bund og grund lidt klandret på mig, Jesper. For her sidder jeg som børsmægler og aktieanalytiker og egentlig prøver at hjælpe nogen som dig igennem den her krise og ryggen til ikke at få pengene udløst af sine aktier. Dette ville jo have medført, at der ikke var noget Wall Street-krak, i og med at der ikke var nogen, der ville have pengene ud fra deres aktier, og der dermed ikke ville have været noget marked for det. Altså synes jeg egentlig også, det er din skyld, at vi er endt her, hvor vi er nu. Men Herbert Hoover, som nu er kommet til magten hen i USA, hvordan løser vi det her problem? Jo, ser du, der er kun én måde at få løst det her på. Det er for, at vi kan få sænket vores skatter, så folk de ligesom får noget ud af deres arbejde. Og det er jo logisk nok, når folk de får flere penge ud af deres arbejde, så bruger de også flere penge, og på den måde får sat gang i kredsløbet. Jeg vil sige tak for en god debat, og tak fordi I kom. Farvel.